Ja, det er et digt, jeg har skrevet. Det kan både rappes og læses op som et digt. Jeg kan også læse det som Yahya Hassan. Har du en problem? Det skal jeg nok lade være med. Det er en slags parlør til Aalborgs underliv, til nordjysk slang og til Johnny Hefti's verden. Det er et digt, der hedder Hosteren. Det fungerer bedst, hvis man har briller ned på næsetippen og læser det på aalborgensisk. Så det vil jeg prøve. Lolleren. Lige ud af ålderen, røsteren, resteren, rulleren, mixeren, fixeren, rigtig ryger, ryger, rygeren, sugeren, pusteren, hosteren, gylberen, grineren, slapperen, slaskeren, soveren, snorkeren. Johnny, vågn op, du skal have dine sovepiller. Pilleren udvider på pilleren, drømmeren om dulleren, smileren, sjavleren, vrøvleren, kravleren, bøvleren, mumleren, fumleren. Viskeren, lokkeren, med stofferen, baneren, op i næseren, snuseren, snifferen, snitteren, op i snotteren, snyderen, skideren, knirkeren, ævleren, kævleren, kavleren, snakkeren, om stjerneren, steneren, foran fjerneren, der aldrig noget i flimmeren, fingeren. Johnny, vågn op, der kommer Sam's bar, Sam's bar, røv. Ølleren, op ad kælderen, åbneren, med tænderen, skåleren, bajeren, lige ned i løgneren, hyggeren, høvleren, hikkeren, har I drukket alle pilleren? Det var Per Ballesen, ængeren, æderen, panikkeren, hvem er et pølleren, katteren og fritteren? Det var nieren, nederen, froderen, fryseren, raseren, stieren, ind i køleren, mobberen, muggen røv på franderen, nøjeren, hvornår lukker døgneren, stinkeren, skuleren, surmuleren, nået op på skideren, smaskeren, smiskeren, nasseren, må jeg ikke smale af krisseren, nekseren, du piller bare snitteren, brøleren, væderen, helt ned på grilleren, hænderen, op ad lommeren, sprinteren, spurteren, sponseren, spæneren, svederen, løberen, lunderen, listeren, luskeren, læggeren, pusteren, kiggeren, efter strisseren, frem med dealeren, pisseren, i buskeren, røsteren, blablabla, alligevel drøberen, i hyleren, hvis din mor ikke holder, nu slutter han, for nu skal en af gutteren ned til pusheren. Og så starter det forfra, røsteren, røsteren. Den er fandme sjov. Den er for rygende. Det var en lille indføring i Johnny Hefti's univers. Den der form med, hvor man sætter arn på tingene, hvad hedder det? Har det en form? Det ved jeg ikke, vi bruger det jo meget her. Altså, ja. Jeg har en rapper, der hedder Niarn. Ja, det er sjovt med det her med, at man siger putteren, i stedet putteren, ikke siger putteren. Ja. Det er rigtig langt på jensisk. Nede på døgnerne. Hvad synes du om det? Sjovt, det er jo skide sjovt. Nu er jeg jo også selv nordjyde, så jeg forstår nok det meste af det, ikke? Det er skide sjovt. Det er sjovt med alle de der ord, du ligesom... Jeg synes, det var rigtig sjovt. Det er noget andet end det, man lærer i folderen. Men spørgsmålet er jo, Per, nu har du jo ikke, du skal jo ikke digte jo, men spørgsmålet er, om jeg kunne få dig til lige at læse en tekst op fra, som Hefti også har skrevet, som også handler om det her med at blive lidt ældre. Så nu, jeg har fundet det her på. Er det her? Der. De siger 30'erne er de nye 20'erne, de lyver. Jeg ligger stadigvæk en drengerøm med flyveører. Nu er jeg 40 år stadig bange for at blive voksen og blive taget med bukserne ned eller skjorten ned i boksen. Og min mund siger ja, og min røv siger nej til at gå på dødsdrukket 20 dage i streg. Gammel dreng Jøden sagde det. Tror du selv, vi kan knalder? Men så er nogle gamle kællinger på vores egen alder. Vi er en hel generation af gamle mænd i gummisko og hagerøv og hættetøj, der går og tror, vi er unge nu. Men perspektivet ændrer sig den dag, man får et barn. Au, au, fars kaffe. Den er møg, møg varm. Det er sgu da meget godt.